Hej og velkommen til sådan en lille tutorial i Lightroom til dem af jer, som ikke kender det og bruger det normalt. Det er lige i forbindelse med dag 1 fotografering af kropning og en let redigering. I har jeres mappe, som hedder dagens skole, og trykker på library heroppe, trykker på import, og alt efter hvor I så har den liggende henne, så finder I den i filerne her, og så importerer I dem bare herind. De kommer så herind. Så skal vi have udvalgt dem vi gerne vil have, hvis I har taget flere billeder af hver person. Det gøres super nemt ved at trykke på nummer 1 på tastaturet. Og så alle dem I gerne vil have, giver I bare et 1-tal. Så kan vi nemlig herover i filter bagefter vælge rated. Og så trykker I på den ene stjerne, og så er det simpelthen de billeder I har valgt, der kommer frem her. Så det er selvfølgelig super vigtigt, at I har valgt en af hver. Trykker på develop. Kommer vi herind. Så skal de bare redigeres ganske let. Jeg tænker måske lidt kontrast og så lidt exposure. Det må I selv lige vurdere derude. Men vigtigst af det hele, så skal vi have dem kroppet, og det er den her, der er heroppe. Der skal vi lige have valgt et andet format, og der vælger vi 5.7 formatet. For at gøre det lidt nemmere for os selv, så kan vi vælge et andet grid, gitteret herinde, og der trykker vi på O, indtil det her gitter kommer frem. Så kan vi nemlig gøre sådan, at toppen af ansigtet passer til den streg. Trykker 2 gange på O igen, og så har der andet grid, og der vil jeg gerne have, at de passer på øjnene, den øverste linje her. Trykker på enter, og så har vi så redigeret og kroppet det første billede. Vi vælger så alle sammen her, og det er Ctrl A. Og så kan vi simpelthen synkronisere alle sammen her. Kommer her, I siger bare check all, det er underordnet her. Så skal vi så lige let køre over dem alle sammen igen her. Her kan I nemt, hvis I trykker sidevejs, så flytter billedet sig bare. Men hvis I holder kontrol i bund og trykker på bilen fremad, så kommer det næste billede. Så kan man lynhurtigt lige køre dem igennem. Nu har jeg selvfølgelig ikke taget så mange, så det kommer til at tage længere tid hos jer. Når er det sidste billede taget. 2 gange O. Og så kan vi lige få bunden op, sådan så det passer til øjnene. Og det var sådan set dem. Så er de kroppet og redigeret alle sammen. Vi vælger alle billederne, og det er Ctrl A igen. Højre klik, export og export. Der vælger I bare samme folder som de originale fotos, og så en underfolder, og der kalder I den skolens navn her. Filenaming skal vi ikke have noget af, video skal vi ikke have noget af. Vi skal have resized images, og der vælger I en bredde og en højde her. Den står oftest i pixels her. Der vælger I centimeter, og det er bare 13 gange 18, og det er 360 ppi. Eksporter. De kører lynhurtigt igennem heroppe, og så kan I se i jeres folderhoved, at der er kommet en ny mappe med de færdige billeder. Det var sådan set det hele. Super nemt, og de skal så i de fleste tilfælde afleveres på skole med det samme på et USB-stik. Men det finder I helt sikkert ud af. Tak.